om morgenen, hvor jeg ligger i sengen og tænker, om jeg skal stå op, eller jeg bare skal tage et glas piller for det overstå. Ved du, hvorfor jeg ikke gør det? På grund af dig. Det eneste, der betyder noget for mig, det er, at du får dit liv tilbage. Vi har været inde og se den nye danske film, Fasandræberne. Her kommer vores anmeldelse. Nu er vi tilbage på afdeling Q, hvor Assad og Carl har fået en ny sekretær, som hedder Rose. Under en fest møder Carl Mørk en gammel kriminalbetjent, som fortæller ham, hvad der venter den næste dag. Carl tager ikke hans henvendelse alvorligt, men beder i stedet om, han går hjem og sover Rosen ud. Næste dag findes han død i badekarret. Han har begået selvmord. På bordet i den dødes bolig finder Carl Mørk en uopklaret sag fra 1994, hvor den nu afdøde betjents børn indgår i. De blev i 1994 fundet i et sommerhus. Carl Mørk sætter sig selv på en uopklaret sag om de to søskende, som blev fundet myrdet i sommerhuset. Under eftersøgningen finder de ud af, at søskendeparret har gået på Griffenholms Kostskole. Så begynder sagen virkelig at få en ekstra drejning. De finder ud af, at på den kostskole har der gået tre gode venner, hvoraf de to blev kærester. Pigen blev kaldt Kimi, og hendes kæreste hed Ditlev, og deres ven hed Ulrik. Men hvad de tre har med sagen at gøre, må I selv tage i biografen og se. Rollen som Carl Mørk bliver spillet af Nicolai Likos, mens Assad bliver spillet af Fares Fares. Den voksne Kimi bliver spillet af Danica Kukic. Kimi som ung bliver spillet af Sara Sofia Borsnina. Ditlev bliver spillet af Pilo Asbæk. Og Ulrik spilles af David Dentik. Filmen er instrueret af Mikkel Nørgaard. Jeg synes, filmen er meget god, men kan virke forvirrende, når man ikke har læst bogen. Men den er okay spændende. Jeg synes især de to, som spiller rollen som Kimi, gør det godt. Jeg synes, bogen var meget god, men til gengæld var filmen meget forvirrende. Jeg synes, der var rigtig mange scener med, som jeg ikke kan huske fra bogen. Men det er jo også svært at følge en så spændende bog op med en lige så god film. Vi er enige om, at filmen kun skal have 3 ud af 6 stjerner. Filmen manglede meget for at kunne få 6 stjerner.